Hvad så folkens? Velkommen til SA Gaming. Jeg beklager hvis jeg ikke lige får optaget noget her på sidste, men jeg har desværre kommet til at haft lidt travlt på arbejdet. Der har jo bare været lidt mange ting at se til lige for tiden, så jeg har desværre ikke kommet til at optage så meget. Jeg har optaget 2, men det blev ikke så godt, så jeg valgte ikke at uploade dem. Og jeg sidder og spiller Resort 101, som I nok kan se. Det er den account jeg sidder optog på dengang hvor jeg startede. Prøv at se hvad level den er i nu. Det går ikke rigtigt, så jeg har ikke tænkt mig at optage den her længere. Jeg starter på en ny Wizard episode, Minecraft og Call of Duty. Jeg får venner til at join. Jeg kommer til at spille Games Mod Trolling måske. Ej, jeg ved sgu ikke. Jeg vil i hvert fald godt gå ind og gøre folk mad, og så få admin efter mig. Det kan jeg, hvis jeg gerne vil se det. Så kan vi da gøre det. Og så vinderen af den redline der, det blev nummer 11. Tillykke med det. Jeg beklager, at jeg ikke lige fik lavet en video på det. Og hvis I tror det er snyd, så må I synes det. Det beklager jeg. Jeg fik ikke taget fotos eller noget som helst. Sorry, I som der var med til streamen også. At jeg bare stoppede lige pludselig. Det beklager jeg. Lige pludselig skulle jeg på arbejde. Nå ja, forresten, jeg har ikke lige givet link til min stream endnu, men den kommer også op senere. Så nu vil jeg bare lige sige, nu kommer der nogle flere let's play og sådan noget, men jeg starter altså først fra på mandag. Så vil den første episode komme op. Så må I have en god dag. Klokken er 1 om aftenen, søndag aften. Jeg skal tage i seng. Vi ses.